And he goes like you, and I got like me, son. You, Pia, elsker Pilas. Drenge, jeg synes, vi lader sig. Men jeg skal bare lege næsten helt alene. Undtagen min kæreste. Jeg kunne huske en gang, hvor jeg bliver sur på dig, Isabel. Men det var for sjov. Det var bare for sjov. Den kommer og sagde, jeg vil skifte skole.